Tjek nu ind hos Mygind i den bedste Agathe Christie-stil. Værsgo at sidde, og rigtig hjertelig velkommen til Gys og Gourmet på Mygind Hotel. Jeg er overordentlig glad for, at I har betalt så mange penge for at være med i vores lille morterleg. Og foran jeg ligger kortene, vi indtager vores personligheder senere, så finder vi morteren. Og Alexander Kølpin, vil de læse op, hvilken rolle de har i spillet? Jeg skal nu betragte mig selv som afgået ved døden. Peter Mygind, vil de læse deres rolle op? Hvornår må vi spise? Det må de gerne bagefter. Godt, så. Skal jeg være død? Ja. Det kommer vi til, herr Kølpin, selvfølgelig. Jeg kan betragte mig som den skizofrene superkosmopolit, som er urensagelige grunde vælger at få et voldsomt anfald af firedobbelt personlighedsspaltning. Det er jo lige dig, Peter. Høj. Jeg kan selvfølgelig godt se, at det er lidt åndssvagt, at de skal sidde hele spillet igennem og være døde. Så skal jeg sidde, altså, de andre skal være med. Ja, det er lidt pjattet. Men altså, så tag det andet. Så tag den der rolle i stedet for. Nå, så er jeg så genopstået i skikkelse af en pukkelrykket gartner. Den pukkelrykkede gartner. Så gerne, det etablerer vi lige her, hvis vi lige kunne åbne lidt for ja. Den der. Sådan der. Og der kommer så en pukkel op. Det er sådan der. Og denne her. Værsgo at sætte dem ned. Herr Fatman, vil de læse deres rolle op? Jeg kan betragte mig som den indadvendte husjomfru. Med hang til skønsang og med sygelig trang til at dræbe potteplanter med halvlunken pulverkaffe. Haha. Nana, vil de læse deres rolle op? Ja. Jeg indfinder mig i rollen som den alt gennemskuende guru med det kosmiske overblik. Der er sgu da et eller andet fuldstændig galt her. Nå ja, selvfølgelig. Ja, det er klart. Ja, de er selvfølgelig. Nå ja. Og Vladimir, vil de læse deres rolle op? Jeg skal bare være mig selv. Russisk psykopat med morderiske og svært gennemskuelige motiver for kriminelle handlinger. Aha. Skal jeg sidde? De sætter dem bare der, herr Kølpin. De sætter dem bare her. Og de har jo deres halvlunkne kaffe, selvfølgelig. De skal gå og hælde rum på. Vive la Chirac! Bonjour, je suis la grande trompette. Je suis Jean-François Lecomte. Bonjour, monsieur. Bonjour tout le monde. C'est une française, trompette française, oui. Et je vais faire une petite chanson d'amour pour la belle femme avec le grand popo. Et tout là ça. Attention, c'est l'amour du chanson numéro 2, numéro 1. Vive la Thomas Mugin. Bonjour, c'est une grande réunion. Niels Jørgen Olsen, vil de læse deres rolle op? Jeg er den mærkværdige mand med skiftende identiteter og en splittet fodboldpersonlighed. Aha, ja vel så. Louise Fribo, vil de læse deres rolle op? Jeg er den blåøjede skønhed, som faldt i hænderne på det grusomme udyr, og nu er ved at sprænges af hævngerrige motiver. Aha. Thomas Mygind. Ja. Du er bare misundelig over, at du ikke er med i spillet.
Var der for ikke noget om, at du skulle have en en palaver? Måske jeg ikke have en rolle? Nej, du får ikke nogen rolle. Du sagde, var det ikke meningen, at... Du skulle have en palaver? En palaver med Master Fatman? Indtag jeres roller! Indtag jeres roller! Og så regner jeg sådan set bare med, at I fik jer en snak med... Ja, jamen det er ikke lidt... Men påvirker det ikke... Nej, men spillet lige kører bare. Ja, spillet er i gang! Synes du, at vi generelt taler for lidt om Master Fatman? Ja, det synes jeg rent faktisk. Det var specielt ting. Det tænker bare dig igen. Ja. Så var en, der satte mig i gang. Ja, det vil sige, så snakker vi bare lidt. Ja. Spillet kan begynde! Master Fatman, synes du, at vi generelt taler for lidt om Master Fatman? Ja, det synes jeg i allerhøjeste grad. Det synes jeg. Jeg synes aldrig, at jeg rigtig kommer i medierne mere. Det har du et problem med? Nej, det har jeg sådan set ikke. Det er måske mere det, som jeg står for. Man snakker så lidt om. Hvis jeg skal være helt ærlig. Alt det der med venligheden, den grænseløse venlighed, den kender du. Det lever jeg jo sådan set af her ved at være hoteldirektør. Måske ikke sådan lige i aften. A votre santé tout le monde, a votre santé pour la France, pour la vie, pour la flûte, tout ça, oui. Oh ja. Oui. Skål. Bonjour tout le monde, oui. Skål. Une petite trouille, c'est la trouille du français, oui. Dans la bas. Oui. Plop. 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 Oui, oui, plop, plop. Vous parlez français, oui, plop, plop. Plop, plop. En af de mange roller, som du har, det er at være leder af det kosmiske parti. Hvad går den bevægelse ud på? Den bevægelse blev startet et kvarter før man kunne stille op til kommunevalget i København. Så sendte vi en taxa ind med en ansøgning. Hvornår? I 1900? Jeg er ikke så god til årstal. 2 år siden eller sådan noget. Ja. Og så, hvad hedder det, så fik vi jo flere stemmer end CD og de kristelige i København. Og så tænkte vi, så var der nok noget om det, vi gik rundt og sagde. Hvad var jeres partiprogram? Vores partiprogram, ja, det gik ud på jeg husker kun 2 punkter. Og det ene punkt, det er grænseløs universel kosmisk kærlighed. Det, det er altså virkelig dejligt. Ja, det må det være. Ja. Og så det andet, det var langsommere jordrotation. Vi ville gerne have, at jorden skulle dreje langsommere rundt. Det var et ædelt motiv. Hvordan vil I nå dem? Det med den grænseløse kosmiske kærlighed, det kan man jo selv tage vare på i sin hverdag. Man kan være venlig over mod børn og over for andre mennesker. Man kan, hvis man har griset på et køkkenbord, kan man tørre op efter sig for eksempel. Ja. Og det der med at få jorden til at dreje langsommere rundt, det er noget med, at jeg tror, hvis hele Københavns befolkning de besluttede sig for det en dag, så skulle de hoppe på nøjagtigt samme tidspunkt, så jorden lige stopper op en enkelt sekund, og så kører lidt langsommere. Og hvis så vi kunne få hele jordklodens befolkning til at gøre det, så tror vi på det. Hvis nu det der skete for eksempel lige nu, mens vi sidder og spiser suppe, ville det så ikke bare ske det, at suppen ligesom ville ryge over tallerkenen, men hvis jordrotationen stopper lige øjeblikket, det ville være lidt uheldigt? Ikke efter vores beregninger. Så vil vi bare have endnu mere tid til at sidde og snakke i. Det vil sige, at en langsommere jordkludeomdrejning og endeløs kærlighed, det er det, som i hvert fald københavnerne gerne vil have, i og med, at I får så mange stemmer. Ja, jeg tror, det er det, hele verden går og venter på, hvis jeg skal være helt ærlig. Det kosmiske parti, er det også på vej ud på verdensplan? Ja, det er det jo i allerhøjde. Det har vi været i mange, mange tusind år. Jo. Det har vi. Vi har jo haft medlemmer. Et af vores kendteste medlemmer hedder Jesus. Og så er der en anden, der hedder Buddha. Ja. Og der er jo selvfølgelig også mange andre, men vi har jo været her i mange tusind år. Vi har været i alle lande. Vi har et lille kontor i hver eneste. Det vil sige, du nedstammer i lige linje fra Jesus og Buddha? Ja, det vil jeg godt sige ja til. Hvad, nu er det jo blevet en deal blandt revykunstnere, landsbytosser og andre, der tilfældigt bliver kendt og stille op i Folketinget. Ja. Skal du gå i deres fodspor? Nej, jeg synes, det er for småt for mig. Det er det. Det danske Folketing, det begrænser sig til, om der skal gå en bro fra en eller anden ø til en anden ø, eller om der skal være en cykelsti ude på H.C. Ørstedsvej og sådan noget. Og jeg beskæftiger mig med nogle helt andre ting. Jeg vil jo gerne have, at dem, der bygger broen, at de er glade, når de går i ting om aftenen. Og det tror jeg, man skal sidde et helt andet sted end på Christiansborg for at beslutte. Hvilke opgaver så passende for en mand af din kaliber, når du mener Christiansborg for småt? Jeg regner jo med den tilstrømning, som vores nye ungdomsorganisation, der hedder KU, Kosmisk Ungdom, har. Så regner jeg med, at jeg om 5 år sidder nede på en eller anden øgruppe i Stillehavet, og så...